Jeg hedder Mads. Jeg vil have i den her video bevise, at funktionen f af x er lige med x i anden kan differentieres, og at differentieringskvotienten bliver f mærke af x lige med 2x. Til at starte med, så vil jeg vise, at jeg har en parabel her, og det er f af x lige 2x, og den ser sådan her ud, og med stængerne opad, eller benene opad. Ja. Jeg finder mig et punkt på grafen, og det finder jeg her. Og der, hvor den skærer min x-linje, det er min x0, og hvor den skærer min y, det er min f af x. For at se hældning, så kan jeg tegne en tangentlinje, som skærer mit punkt x0 og kommer fx. Den har vi her, og den skærer kun lige her. Men det er så hældningen lige nøjagtigt i det punkt her. Men hvis jeg vil se, hvor meget at tangensen den hælder, så bliver jeg nødt til at have et hjælpepunkt. Og der finder jeg så et punkt på et andet sted på min graf. Og den finder jeg her. Og det er så derfor, så kan jeg så tegne en linje mellem det punkt og første punkt. Og så har jeg så en sekant. Og den skærer så de to punkter, og det er så en sekant. Og der, hvor det nye punkt, hvor min sekant skærer x og y-aksen, det bliver så med x0 plus delta x, og f af x plus delta x. Og delta x, det er den afstand, der er imellem f af x og mit nye punkt her på y-linjen. Så den afstand, der er mellem her og imellem her, det er vores delta x. Så derfor hedder den så x0, som den her hedder, plus den afstand, der er herover til, delta x. Og det vi så egentlig skal gøre, det er jo det, der vi skulle se, at funktionen kan differentieres, og at differentieringskvotienten bliver et mærke af x lige med 2x. Og der er den her tretrinsraket, hvor første trin er funktionstilvæksten. Og det er vores y-værdier, vi faktisk tager her. Jeg vil faktisk også det her. Det er de to her. Så delta f, det står her. Men i og med, at det så er i anden, så bliver det så x plus delta x i anden minus x i anden. Og da vi har noget i anden, så har vi en regnregel, der hedder a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2 gange den anden og den anden. Så hvis a er x og b er x, så kommer vi så til at se sådan her, at vores x her, det bliver til x i anden plus delta x i anden. Og så har vi så vores 2 plus 2 her, gange x, gange delta x, og så skal vi huske vores minus 2, som vi har her. Og så kommer vi så til at se sådan her ud. Og de her to, de går ud med hinanden. Den. Og så kommer vi til at have ax i anden plus 2 gange x gange ax.
eller delta x, og vi behøver ikke de her gangetegn, fordi det ved vi, at der er gange imellem dem her. Og så kan vi ikke komme videre med trin 1. Trin 2 er differenskvotienten, eller sekantens hældning. Og det vi gør, det er, at vi siger delta f delt med delta x. Og det kommer så til at se sådan ud, det her er det, som vi regnede ud før, og det skal vi så dele med ax, ja, delta x, altså. Og da der er to led, kan jeg dele delta x op i hvert led, så det kommer til at hedde delta x i anden delt med delta x plus 2x delta x delt med delta x. Og det kan vi forkorte, det vi tager dx her og fjerne dx. Og det her x kan vi fjerne den, eller det her delta x, kan vi tage den ene delta x her, så egentlig så er det bare delta x her i først, men det skriver vi så ikke. Så vi ender med at få delta x plus 2x. Og så kan vi faktisk ikke gøre mere i det her. Så går vi videre til tredje. Nu skal vi så bestemme grænseværdien, hvor delta x er gående mod 0, ved det, som vi lige har regnet ud. Så da vi har det her delta x, eller grænseværdien delta, gående mod 0, og det var så det, vi regnede ud før, delta x plus 2x. Og da det er en sum, så kan det blive splittet op, så det kommer til at hedde delta x plus, eller grænseværdien delta x gående mod 0, delta x plus grænseværdien delta x gående mod 0, 2x. Og at delta x går med 0, ja, så er det 0. Og 2x er egentlig ligeglad med, hvad delta x laver, så det er 2. Så 0 plus 2x er lige med 2x. Så f-mærke x lige med 2x, det ligner noget, som vi har set før. Det er det, vi har heroppe. F-mærke af x er lige med 2x. Så det er faktisk det, som vi har bevist. At den her funktion, den kan differentieres, at differentialkvotienten bliver f-mærke x er lige med 2x. Tak for den gang.